Nu skal vi lige se på, hvad vil man gøre, hvis man har et billede, man gerne vil gøre sådan lidt støvet i sit look, og så måske har man også et par andre billeder, der skal have det samme look til en lille folder eller brochure. Så hvad gør man egentlig, så hvis man også alligevel er lidt forskellige, selvom de kommer fra samme far? Så lad os se på det. Jeg har det billede af hende her, og jeg vil gerne sørge for, at den sorte ikke er så sort, så hun ligesom duscher lidt ud. Så til det formål vil jeg for eksempel tage curves. Og inde i curves har jeg mulighed for at sørge for, at hvor sort er den sorte, så jeg kan egentlig tone den ned, så den egentlig bliver grå i stedet for sort, ved at bare skyde den op her. Så jeg skyder den lige en del op, så den lige bliver lidt mere mat i det. Men måske synes jeg lige, den sorte bliver lidt for grå alligevel, så måske vil jeg gerne have det overordnet look i billedet, så den lige bliver lidt mere støvet i det, kan man sige. Så laver jeg lige sådan en blød kurve her, hvor jeg sørger for den sorteste i billedet. Den faktisk ikke er kulsort, den er faktisk meget mørkegrå. Men jeg vil også gerne skrue lidt ned for farveintensiteten, så jeg får sådan lidt mere bleget udseende på det hele. Så jeg tager lige min Vibrance-panel herover, og så skruer jeg lige lidt ned for Vibrance, og sådan lige støver det godt og grundigt af. Og så har jeg så i virkeligheden to justeringslag, der giver den her effekt. Jeg kan lige tænde og slukke for dem her, som man kan se. Jamen her støver jeg de billeder, der her bøller jeg lige farverne, toner dem simpelthen dramatisk ned. Men jeg har nogle andre billeder heroppe også, som jeg gerne vil have det samme look på. Og her kan man se, at her farven er rimelig skarpe i det, og så herover der er de faktisk også lidt dusjet i forvejen. Så jeg vil gerne kunne se mine billeder sådan på en gang. Så går jeg lige op i Window, og så har jeg mit Arrange her. Og der kan jeg så sige, at jeg har lige tre ved siden af hinanden her. Den snor jeg lige, så har jeg tre billeder ved siden af hinanden. Og når jeg nu står her, jeg kan lige tage mit zoom-værktøj, og så sige, at jeg gerne vil zoome i alle vinduerne. Se om det lykkes. Jeg synes ikke, at den sidste følger så godt med. Det kan også godt være, at jeg lige siger, at den skal tilpasse sig til skærmen her. Og den der over, den skal egentlig også bare lige tilpasse sig til skærmen. Og den her også. Sådan. Så kan vi ligesom bedre se tingene. Så tager jeg lige mit midterste billede her, som egentlig har mine to justeringslag med. Så holder jeg lige Shift-tasten ned. Får markeret begge justeringslag. Og så tager den bare og dropper på det andet. Og så tager jeg dem også lige herover og dropper på det tredje billede. Og så har jeg ligesom fået tonet dem alle sammen. Men mit tredje billede blev lige lidt for meget i forhold til de andre, fordi den var jo i forvejen lidt hamret ned. Så jeg klikker lige på min Vibrance herover og så siger jeg, jamen det er ikke sikkert, at den lige skal have minus 29, den her i forhold til de andre. Den skal nok nærmere være på ja, minus 5-10 stykker, før det i virkeligheden bliver godt, og den sådan, smager lidt mere af de andre. Jeg kunne overveje, hvis jeg synes, den blå herovre var lidt for meget. Jeg kan lige gå ind på billedet ved at klikke på det. Og så tage min Vibrance her og så sige, jamen skal den måske lige have en anelse mere, før jeg ligesom får det helt samme look. Og det er den måde, man kan tone det ind på, fordi billeder kommer altid med meget forskellige udgangspunkter, så det er ret svært at lige få dem til at ramme fuldstændig det samme. Men når vi har dem på individuelle justeringslag, så er det jo lidt nemmere at lige tone dem ordentligt ind, så det ser top professionelt ud. Så det var et ganske simpelt, men effektivt trick til at tone billeder ind efter hinanden på tværs af optagelsesforhold, eller hvad det nu er. Ja, god fornøjelse med det.